Nu er det jo sådan set mig, der synes, det er en virkelig, virkelig ære, at I har inviteret mig til at komme her. Og det er det af mange forskellige grunde. Så det var sådan, at jeg havde så også æren af at være vært for mit første Sorø-møde som børne- og undervisningsminister i august sidste år. Og Sorø-møde, det er sådan et, hvor der er et tema, og så er alt efter, hvad temaet er, så er folk inden for børne-ungeområdet, de så samlet sådan til to døgns højskole i årets allerbedste forstand, fordi her der er det ikke noget med, at det skal ende med et lovforslag eller noget andet. Nej, det skal være, at der skal være højt til loftet til at udfolde en idé. Og det, der var temaet på årets Sorø-møde, det var, kunne vi i fællesskab lave ny nordisk skole? I den forstand kunne vi danne skole med hinanden. I virkeligheden i fællesskab med, at vi jo selvfølgelig sætter en ramme for oven politisk i forhold til, så skal der laves et politisk udspil, så skal der komme finanslovsforhandlinger, der skal laves bekendtgørelser, alt det der, man kender til. Men skal det virkelig gøre en forskel i børnenes verden, så skal det være et samarbejde med de dygtige, professionelle voksne, der er omkring børnene, uanset om vi snakker vuggestue, børnehave, skoler, ungdomsuddannelser, kunne vi danne skole med hinanden til at forandre med det fælles udgangspunkt, at alle børn og unge skal udfordres til at blive så dygtige, som de kan, uanset hvor de kommer fra. Det var det, jeg havde inviteret til. Og for at tage hul på den debat, så havde vi bedt alle deltagerne på Sorø-mødet om at tage et billede med, at hvis de skulle sætte billede på det, som de kunne se for sig, jamen det er da det her, vi godt kunne tænke os i forhold til at tænke leg, læring og undervisning på nye måder. Det kunne være sådan. Og jeg havde også taget et billede med, og det billede, jeg havde taget med, det lignede næsten det her. Det var nemlig fra haver til maver, men der var også nogle billeder af nogle børn, som var ude og være ude i deres køkkenhave og var i gang med at koge og brygge osv. osv. Og det havde jeg taget med, fordi jeg havde haft fornøjelsen af at blive inviteret hertil af Fredensborg Kommune for at høre om, hvordan man kan bruge alt det, vi har omkring os som verdens fedeste klasserum. Og jeg var nødt til at sige, at jeg er fuldstændig vild med ideen om, hvordan man kan kombinere undervisningen på en måde, der indeholder alt det bedste af teori og praktik, anvendelsesorientering, at børnene de bevæger sig undervejs med vægt på, og det kan vi jo se, de synes jo, det er sjovt, de trives, og vi ved, der er selvfølgelig en direkte sammenhæng, at hvis børnene de trives og synes, at de er et fedt undervisningsmiljø, så den læring, de så får, den går lige ind i hjernelapperne, sådan at de får lyst til at lære endnu mere, hvorfor de trives endnu mere. Altså det er bare en god cirkel, og jeg synes, at hele tanken omkring haver til maver, skolehaver, udeskole, fordi det er jo mange forskellige aktiviteter, der i virkeligheden bygger på den samme tænkning, er fuldstændig fantastisk. Og derfor håber jeg jo også ved at være inviteret med her, at kan være med til at så lidt flere frø rundt omkring og gribe den mulighed, det er at tænke undervisning anderledes. Når vi i regeringsudspil til at gøre en god skole bedre, lægger så meget vægt på, at eleverne skal have flere timer på en anderledes måde, så er det jo i virkeligheden, fordi vi vil gerne vil give bedre rum til, at når man laver sådan nogle typer af undervisningsforløb, så skal der også være tid til det. Fordi det kræver lidt ekstra tid, hvis det er, at man gerne vil have, og det er jo noget af det, som fra haver til maver kan, at der kan man jo alt efter, hvilken alder børnene har, man kan få noget matematik med ind over, man kan få noget dansk ind over, hvor man arbejder med sådan en sprogforståelse. Det gjorde det også rigtig godt til elever med anden etnisk baggrund, hvis nogen af jer har haft min stemme i øret i bilradioen på vej herop, fordi vi sætter et større forsøgsprogram i gang med, hvordan vi kan styrke børn med anden etnisk baggrund på deres sprog. Og noget af det, vi ved, som de har svært ved, det er, når man sådan kommer sådan lidt mere, til lidt mere avanceret dansk sprog med sådan sprogbegreber, hvor hvis man ikke lige har det i sit eget modersmål, så er det sådan svært, hvordan man sådan lige hopper ind i, allerede når man har natur og teknik, så nogle af de der begreber, der er. Og der er erfaringerne fra udeskolerne, og det er jo en udeskole fra have til maver, at der kan man simpelthen sætte begreber på, fordi at man er helt ned igen, røre, gøre, føle, opleve, sanse, og hvis man kan koble det i forhold til sit eget sprog, og på den måde udvide ordforrådet, så bliver børnene dygtigere. Der er simpelthen så mange muligheder i at tænke, at give børnene flere timer på en anderledes måde, og i tæt samarbejde mellem forskellige fagprofessionelle. Det er også noget af det, som jeg synes har været rigtig spændende at lære her fra haver til maver. Det er jo, at det lige præcis er det tætte samarbejde mellem lærerne, der melder sig på med deres klasser, med pædagogerne og laver de her forløb. Også forbereder sig for inden, fordi det handler jo også om, hvordan man tænker de eksisterende fag ind i den forberedelse af det, der sker her, og hvordan man tager det med sig tilbage i klassen bagefter. Men også i tæt samarbejde med andre fagprofessionelle.
Og når man også kigger på udeskoler generelt, så er det jo både at samarbejde med naturvejledere, landmænd, kokke, alle de ressourcepersoner, der er med til, at det med at lære anvendelsesorienteret. Men igen med den ambition, at de skal blive så dygtige som muligt, der når vi altså længst, hvis vi sætter os selv i spil sammen i forhold til børnene. Da jeg var med til at lancere en ny nordisk skole, der var vi jo rigtig spændt på, hvor mange havde lyst til at gribe den bold. Og det var også derfor, kan jeg sagtens forstå, så den der sådan, lige sådan inden, jeg siger, jeg kan vide, hvor mange der kom her, fordi første gang vi startede her, var der ikke så mange. Og så er det simpelthen bare sådan, at det har været propfyldt med tilmeldinger. Og sådan er det jo, når man starter noget nyt forneden. Det er jo noget med, at man kaster en bold og ser, er der nogen, der har lyst til at gribe den og være med. Sådan havde jeg det også, da vi lancerede ideen og inviterede til, om institutioner ville være med til ny nordisk skole. Der var første ansøgningsrunde, det var her i slutningen af november, og der er faktisk mere end 350 institutioner, der har meldt sig til i første runde til at sige, ja, vi vil godt være med til, hvordan vi forandrer vores måde at undervise på, sådan at børnene bliver så dygtige, som de kan. Og det er jo simpelthen fuldstændig fantastisk, at mere end 350 institutioner sagde, ja, det vil vi godt. Og det har en tråd også i forhold til haver til maver, fordi det er sådan, at Aalborg Universitet, de koordinerer et stort samarbejde på nordisk plan, som hedder Nordiske Skolehave, det Nordiske Skolehave og Skolemadsnetværk. Og Aalborg Universitet har vi et samarbejde med, også sammen med Fødevareministeriet, fordi de har meldt sig på banen, universitetet sagt, vi kunne da enormt godt tænke os også at gribe bolden omkring ny nordisk skole, men med fokus på, hvordan kan man bruge udeskole, skolehaver fra haver til maver, som en måde at løfte en række af de udfordringer, vi har. Og dermed også sagt til jer, fordi I repræsenterer alt muligt rundt omkring i Danmark, så vil jeg bare bede jer overveje, om I har lyst til også at gribe den bold og være med både i ny nordisk skole, og på den måde tænke i anvendelsesorienteringen på anderledes måder. Og jeg mener virkelig, at der er så meget perspektiv i det her, at det er jo ikke kun noget, der skal være en gave til skolebørn. Det er jo også en gave til børn, der går i vuggestue, børnehave, hvordan de bruger udrummet, sådan at man kombinerer leg og læring. Der har været sådan en lidt underlig diskussion, synes jeg, i den pædagogiske debat i Danmark. At der var sådan ligesom legen her, og så var der sådan undervisningen her. Jeg synes, det ville være fantastisk, hvis vi kunne begynde at tænke både og. Både leg og læring. Både teori og praksis. Både håndens og åndens arbejde. Fordi det er jo den verden, vi er en del i. Der er det jo ikke opdelt i båse. Der er det jo netop, at vi har evnen og lysten til at arbejde med nogen, der er anderledes end os selv. Og hele tiden at udfordre den viden, vi har, at den skal bruges til noget, er det noget, der skaber værdi for andre end os selv. Og det synes jeg jo virkelig er det smukkeste, hvis vi sådan lige også tager et helikopterperspektiv i forhold til Danmark, når der er sådan en diskussion om at sige, jamen, hvad er fremtidens samfund? Jamen, det er sådan en videnssamfund, vi er på vej ind i. Og jo, det er det, men det er jo ikke bare sådan viden ud i det blå. Danmark er et produktions- og videnssamfund. Når vi er allerbedst, så er det lige præcis det der med, at vi kan kombinere kendte ting på nye måder, anvendelsesorienteret, ny teknologi ind i noget, hvor vi hele tiden kommer et skridt videre, sådan at vi får et samfund, som hvor der er plads til os alle sammen, og vi vil i alt andet lige faktisk køre stadig blandt de mest rige og de mest lige lande i verden. Så det er jo også det, at hvis vi gerne vil have, at børnene skal tænke sådan, skal vi jo også lave undervisningsforløb, der gør det, så de møder det. Det gør man her med fra haver til maver. Så jeg tror ikke, jeg kan skjule det. Jeg er rimelig begejstret for det her. Jeg synes, det er fedt. Jeg er bare nødt til at sige, det synes jeg. Og det er også fordi, det kan jo også nogle andre ting. Altså lige i skoledebatten nu, så fylder hele diskussionen om inklusion meget. For mig, der handler inklusionsdebatten i virkeligheden om et syn på, hvad er det, børn skal møde, når de kommer i skolen. Ja, børn, de skal jo møde et klassefællesskab med mange forskellige børn. Sådan er det. Man kommer jo med forskellige baggrunde. Der er også nogle børn, der har brug for lidt ekstra støtte. Det kan være, det fordi de er ordblinde. Det kan være, fordi de er ADHD eller andet. Men de skal have den støtte og forhåbentlig kunne blive sammen med deres kammerater, fordi et klassefællesskab er så vigtigt for alle børn. Fordi vi spejler os op imod hinanden, vi lærer hinandens forskelligheder, og med den robusthed skal børnene jo ud i livet og også være sammen med meget forskellige børn, unge, voksne videre hen. Og noget af det, der er interessant omkring, når man bruger skolen som klasserum udenfor, det er, at det er vanvittigt godt til at inkludere. Ikke bare i forhold til børn, der måske har nogle særlige støttebehov, om det så er ADHD, Asperger og andet. Men det er også godt til at inkludere, jeg nævnte i forhold til børn med anden etnisk baggrund, fordi det giver en mulighed for at arbejde med sprog på andre måder. Det er også godt til at inkludere i forhold til drenge på nogle af de ting, hvor vi godt ved, at det ved jeg ikke, jeg i virkeligheden har jeg ikke rigtig nogen forklaring for det. Jeg kan bare konstatere, at det drenge, eller i hvert fald når de bliver mænd, har sådan lidt mere angstprovokeret holdning til grøntsager. Og der kan man ligesom arbejde med det på andre måder.
Og igen, det kan man også undre sig lidt over, men jeg kan i hvert fald se, det der med, at der er sådan et mix, der hedder af at arbejde med ild, ud og grave i noget jord, og man så laver nogle grøntsager, som man er lidt stolt af at få smidt ned i det der, sådan, der koger under, over ilden, så drengene på. De er så meget på. Så gider de nemlig godt af. Nu kan jeg jo se, det er blevet til stenaldermad og nakker æd, og jeg ved ikke hvad. Og det her kan jeg sige, fordi jeg har min søn, godt lige, ja, mor her er lidt stolt. Han er lige blevet færdiguddannet som pædagog, og han har dimission her i eftermiddag, som jeg skal til. Og Thor, jeg spurgte ham på et tidspunkt, hvad ser du inde i fjernsyn? Han ser mange mærkelige ting. Mythbuster, jeg ved ikke hvad. Han havde så meget tjek på nogle bestemte typer af madprogrammer. Og det var lige præcis nakker, æd og alt det der. Ikke? Og bare sige, det er da fedt. Det er da en måde, hvor man så kan få hele det der sådan omkring madglæde, madkundskab, og hvordan man, og her har vi hele muligheden, hvordan man arbejder med råvarer, alt det der, det får man ind, hvor det går lige ind i venerne, også på den slags drenge. Fantastisk. Så jeg vil bare sige, jeg håber virkelig, at de her ringe, der allerede er godt i gang med at sprede sig i forhold til udeskole, fra have til mave, at det virkelig får et boost. Det vi gør for ministeriet i børn og undervisning, det er, at vi har et samarbejde med Fødevareministeriet, hvor vi håber, at vi her i løbet af det tidlige forår kan gå ud og understøtte de her aktiviteter på forskellige ledere og kanter, i virkeligheden med at gribe det bedste af det, der er i gang, få noget mere systematisk viden om, hvordan kan man løfte altså de forskellige fag ind i denne her måde at tænke undervisning på, og på den måde give os, kan man sige, lidt mere sådan, kan man sige, sådan solid viden om, at det, hvis man arbejder med det, så er det ikke noget, der er ekstra arbejde i undervisningen, så giver det mere værdi til undervisning, og frem for alt en meget sjovere og mere fagligt udfordrende skole for alle børn. Så held og lykke med alt det her. Jeg står så meget bag det. Tak. Tusind tak. Ja, vi har lige 5 minutter, så hvis der er nogen, der har noget, de gerne vil spørge om, eller har en kommentar, så er det nu, man skal på banen. Nu har I muligheden. Ja. Prøv at se, om du kan tale højt eller noget. Jeg hedder Stine Arbe Pedersen, jeg kommer fra Furesø Kommune. Vi vil rigtig gerne lave nogle skolehaver. Det vil vores politikere også rigtig gerne. Vi har ikke så mange penge. Bliver der nogle penge, vi kan søge til at få noget hjælp til at komme i gang med at få etableret og ansat nogle folk til at drive det? Jamen, altså man må jo sige, det er jo, jeg synes jo, det er meget interessant, at hele det her udeskoletænkning er jo vitterlig noget, der er startet fornede. Og egentlig startet under meget, ikke modstand, men måske ukendskab for etableret system. Og det er ikke et argument for at sige, at man kan lave alting, uden at man får penge til det. Fordi det er jo rigtig vigtigt, at hvis man skal gøre det ambitiøst, så skal det jo være et samarbejde, hvor kommunen bakker op om, at man har de faciliteter, der skal til. Men jeg synes nu alligevel, det er interessant, at man kan rigtig meget i at tænke anderledes omkring undervisning. Og jeg tror også, at i og med, at der er så stor interesse efterhånden for hele det her have-til-mave-koncept, og flere og flere kommuner går ind i det, så er det fordi kommunerne også kan se, at den lille investering, de måske skal gøre til en start, den kommer mange gange igen. Så jeg håber, at det er den tænkning, der vil brede sig. Er der andre, der har et enkelt spørgsmål? Nej, så siger vi tusind tak, fordi du kom.